som instrument. At Galleriga. Jeg synes faktisk, at det klæder pladsen her, at Kasper han har samlet nogle unge børn og teenager om at bruge deres kreative sans og prøve at skabe noget ud af ingenting. Lave et instrument med en jernstang, der hænger, som man så kan slå til. Jeg skal lave nogle instrumenter ud af... Ja, ud af papkasser. Altså, det er ikke rigtig lige så gode til at vende på noget, men... altså, jeg synes, det de andre lavede, det der synes jeg meget fedt så. Jamen, det var da dejligt, at der kom nogle unge mennesker, der kunne være med. Så det har hjulpet meget. De er enormt kreative og motiverede og engagerede og alting. Det er dejligt at se. De bruger instrumenterne op på galleriet til at spille på sammen med deres husorkester.